Hej. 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 Ja. Jo, det står dernede. Hej. 9,5 uge gammel. Ikke forveksle med filmen. Nej. Billy er begyndt at smile rigtig meget. Ja. Begyndt at lege. Han viser sig for kamera. Ja. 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 En stor dreng. Hvad så, Billy? Har du noget at sige til kamera? Billy er træt. Hvad? Er Billy træt? Er Billy træt? Ja. Billy har holdt os vågen net igen. Rigtig ansigt. Det er sådan hold i vågen ansigt. Sig hej hej.